Et let tryk, og modstanderen går ud som et lys. En ny kampteknik er netop præsenteret herhjemme. Den går ud på at slå modstanderen bevidstløs på 1 sekund. You can even render them unconscious with the very lightest of pressure. Det her, det er bare, hvad skal man sige, prikken over i. Kampsportudøvere fra hele landet er samlet i Esbjerg til seminar. Her blev de præsenteret for en helt ny kampteknik i Danmark. Navnet er Kyoshi Jiu-Jitsu, som betyder 1 sekunds kamp. Jeg var skrækslagen første gang, jeg så det. Sådan er det bare. Altså, det virker sådan lidt underligt, når man ser det første gang, og det kan du vel også ikke genkende til. Kyoshi Jiu-Jitsu stammer fra det gamle Kina og tager udgangspunkt i akupunkturen. Teorien er, at kroppen gennemstrømmes af energier. Medianbaner bliver det kaldt. På disse baner er der en række punkter, som akupunktøren bruger til at helbrede med via nåle. What a pressure point is it's a place in the body where you can directly access the nervous system, the blood system or the respiratory system. Punkterne, de ligger langs blodårer og nervebaner. Filosofien bag Kyoshi Jiu-Jitsu er, at hvis man kan helbrede via disse akupunkturpunkter, ja, så kan man også skade. If you've ever hit your funny bone on a table, which most of us have, you have a very dramatic reaction. It's a pain like nothing you've ever felt before. It makes you do this wild little dance. It makes you hoot and holler and scream, okay? You have no control over your body at that time. What people have to understand is that's exactly what we do. We access the nerves. Carsten Dam er chefinstruktør i Esbjerg Karate Klub og er en rutineret karatekæmper med sort bælte. Han blev så fascineret af Kyoshi Jiu-Jitsu, at han tog til USA for at lære om teknikken. Det fascinerer mig, at det er en overbygning af alle systemer. Du kan træne taekwondo, du kan træne judo, som du har set i dag. Det passer ind i alt. Siden da er det blevet til 4 års intense studier af Kyoshi Jiu-Jitsu, som har vendt op og ned på hans liv. Jeg skal ikke lyde ligesom en guru, men der sker noget med en. Man bliver et andet menneske. Man mærker sine indre energier. Man mærker andre folks humør. Det kræver virkelig meget mentalt arbejde. Personligt så er jeg gået så mange timer op i min træningsindsats. Det kræver, at man står tidligt op om morgenen, før man skal på arbejde. Det kræver, at man arbejder mentalt med sig selv. Det kræver, at man læser bøger om, hvor punkterne er, og prøver at forstå det. Okay, all I'm going to do is I'm going to grab, I'm going to vibrate. Look at his eyes. There. Back and focus. Oh, okay. He went back out again. TV Syd har været i kontakt med flere forskellige speciallæger, blandt andet neurologer, for at få deres vurdering af Kyoshi Jiu-Jitsu, men ingen følte sig rustet til at komme med kvalificerede svar. Umiddelbart vurderer selve knockouten dog som ufarlig. Samme holdning har Carsten Dam. Han har selv prøvet knockouten over 300 gange. Der bliver man overloadet med energi, og så springer sikringen, sådan kort sagt. Og så ligger man, så når næste øjeblik, så er man bare på jorden. Det gør ikke ondt, altså man kan godt mærke, hvor man er blevet ramt og sådan noget der. Men ved hjælp af healingen, så er det over halvt minut efter, man er blevet ramt, så er man opstået igen, så er det ens egen tur til at slå. Netop healingen er et meget centralt punkt i Kyoshi Jiu-Jitsu. Right now, he's got a headache on the side of his head, so I'm going to take it away. What I'm doing is I'm pushing energy in and then quickly pulling it out. Slagene skaber nemlig ubalance i kroppens energier. Healingen bruges til at genoprette balancen. If you're going to learn to hurt a person, you should absolutely know how to heal them first, because if you don't, you have no right learning how to hurt. Og ifølge Carsten Dam er det altså ikke farligt at træne Kyoshi Jiu-Jitsu. Man skal lige stille og roligt ind i det, og så kan man godt mærke, at det er slet ikke farligt, hvis man ved, hvad man har med at gøre. Til gengæld er det ekstremt effektivt i en selvforsvarssituation. If you were in a real combative situation, you hit boom both at the same time, and hard with intent like you meant it. Then the person has a chance of hemorrhaging in the brain.
og så efterlader det ikke nogen synlige mærker på overfaldsmanden. You can cause the person to either just drop to off their feet, losing control of their body, or you can even render them unconscious with the very lightest of pressure. So you don't break the skin, you don't cause black and bluing so they can take you to court with proof that you actually did something. Now it's the conjecture of what the crowd saw. Did they see you get attacked? Yes. Did they see the person fall down? Yes. Did they see you hit him? If you make a small move on a nerve, probably not. Læren om Kyosho-jitsu er dog ikke for alle og enhver. Derfor frygter Carsten Dam heller ikke, at det vil blive misbrugt på gaden. Det rigtig gode ved det er, at nu mere vred man er, nu mere begær man har, nu mere had man indeholder, nu mindre bliver ens energi. Så der er aldrig nogen, hvad skal man sige, dårlige personer, der bliver gode til det. Det kræver, at man er afslappet i kropsind og sjæl, for det virker 100%. Herhjemme er kampteknikken så ny, at det ikke har været muligt at få kommentarer fra hverken læger eller fra Danmarks Idrætsforbund.